Hvad tænker I om innovation, når I bare hører ordet innovation? Meget tit så forbindes innovation lidt med at tage sådan en geogerløs tænkehat på, og så pludselig får man som leder en åbenbaring, en ny fantastisk kreativ idé, som kan gøre en forskel. Men faktisk er det lidt det, vi skal ud over, når vi skal lave samarbejdsdrevet innovation. Der skal vi tro på, at de gode idéer, de opstår i møde mellem mange forskellige parter, også nogle gange involverer borgere og brugere i at tænke nyt. Sådan tænker jeg lidt. Ja. Jeg tænker meget på det her med at komme ind i indholdet og ind i de problemer, vi prøver at forholde os til. Jeg prøver at tænke, hvordan kan vi arbejde kreativt på andre måder med konkrete problemer. Det er simpelthen det, jeg synes er spændende i innovationsdebatten, og som er anderledes end nogle af de tidligere slogans, der har været. Ja, det jeg kommer til at tænke meget på, når vi snakker om innovation, handler om, hvordan vi kan få øget vores opmærksomhed på, at vi får øje på det potentiale, der ligger rundt omkring. Så vi får flyttet vores blik fra den der daglige drift, som stiller så store krav til os. Og ikke bare tænke i store forandringer, men hele tiden tænke på, hvor er der nogle små muligheder for at tænke om det, vi gør anderledes, og på hvilken måde kan vi så få det gjort. Ja. Hvad tror jeg så, at deltagerne her på seminaret eller dagen i dag, de kan sådan få med sig hjem og få ud af de workshops, der er her i dag? Jeg synes i hvert fald, dagen i dag, den signalerer meget kraftigt en vilje til at gøre tingene på en anden måde. Og det tror jeg, der er utrolig meget brug for. Altså nu siger du det der med den der store, krævende driftsopgave. Altså de fleste i kommunerne i dag, de drifter til op over begge ører. Så det der med at komme her i dag og opleve, at nu er der vilje til at gøre noget nyt, noget som måske kan give noget mere energi i hverdagen, så vi kan gøre tingene på nye og bedre måder, det tror jeg, folk vil tage med sig hjem som sådan et håb om, at vi kan faktisk udvikle det arbejde, vi går og laver. Og man kan næsten, hvis der er lyd på, så kan man høre, hvordan det summer og syder af en enorm energi og lyst. Og jeg synes, at jeg tror, at folk går herfra med en stor inspiration, også til at kunne mødes på andre måder end rundt om et firkantet bord med hver sin stol og med hver sin kop kaffe og te og rød. Og lige præcis at få sluppet energien løs, fordi vi sidder alt for meget på vores energi. Og det kan man virkelig mærke her, hvordan det syder og bobler, det sprudler. Ja. Det hjælper simpelthen meget at eksperimentere med de fysiske rammer og processerne og sådan noget. Ikke? Altså, i dag bygger vi den anden tone af, at nu sidder vi i kedelig offentlig mødelsbørn. Ja. Hvad tror I, at folk eller deltagerne vil opleve som den største udfordring med det her med at arbejde med innovationsledelse, når de sidder ude på deres arbejdsplads i kommunen? Jeg tror, at der er så mange rigtig dygtige, rigtig ansvarsfulde og rigtig loyale medarbejdere i det offentlige, som i den grad mangler at gå til umage med at gøre ting på den rigtige måde og gøre det rigtig godt. Og jeg tror, at den store udfordring er både at kunne det, og samtidig også kunne tage, om så måske, en anden kasket på, og så sige, nej, nu har vi fundet et felt eller et område, hvor vi gerne må eksperimentere. Så det ikke er alt, der er i spil, men at få valgt noget ud, og så ture gå i kast med det. Ja, jeg oplever virkelig også offentlige ledere som utrolig ansvarlige. Og det der ansvarlighed er jo meget positivt, men det også kan være en hindring. Så man skal på en eller anden måde sige, at man skal ansvarlighed behøver ikke at være noget, men jeg skal styre på hver enkelt skridt. Det kan også være ansvarlighed over for at hjælpe de andre med at foretage en eller anden rejse eller en eller anden proces. Men jeg tror omvendt også, at rigtig mange de tænker lidt dobbelt. Altså på den ene side, så er der noget fristende og dejligt ved den her innovationsdagsorden, fordi den ligesom lover os, at nu kan vi bruge vores faglighed, og nu kan vi tænke kreativt i forhold til, at vi i mange år, der har vi ligesom været tynget ned af alle de her krav om, at vi skal følge regler, og vi skal dokumentere, og vi skal måle og veje. Og der tror jeg, der er mange, der tænker, at det her med innovation, det er noget nyt og spændende, og det kan mobilisere noget kreativitet og noget nytænkning, som vi ikke har set for meget af, og måske brugt så meget de senere år. På den anden side, så tror jeg også, der er nogen, der måske lidt tænker med det her innovationsledelse, at det er et nyt krav til os. Altså oveni, at vi skal kunne den klassiske, bureaukratiske, faglige ledelse og den strategiske ledelse. Nu skal vi oveni det også være innovationsledere. Ja. Og der tror jeg, det er vigtigt med det her forløb, at vi simpelthen finder ud af, jamen det er ikke så svært, og det handler ikke om, at vi selv skal lede innovation, men vi bliver gode til at lede, at andre laver innovation og får de gode idéer i fællesskab og samarbejde med hinanden. Men faktisk så tror jeg, en af de helt store udfordringer,
det er at ture lukke andre medarbejdere. Altså mange af de undersøgelser, vi har lavet, de viser, at mange offentlige ledere, de synes, at det der med at få medarbejderne til at lave mere innovation, det vil de meget, meget gerne. Men at lukke brugerne ind, at lukke private virksomheder ind, at lukke politikerne ind, det vil de. Det er pludselig farligt. Så det bliver lidt en udfordring, og man kan sige, innovationerne bliver mindre radikale og mindre spændende, hvis man nøjes med kun at tage medarbejderne ind. Udfordringen bliver i hvert fald så meget, fordi jeg er meget enig med dig, det er, at sammen får fundet frem til en grad af sikkerhed i og erfaring med, hvordan man får inddraget netop borgere, brugere og samarbejdspartnere, så det ikke er noget nyt hver gang, eller noget, man ikke ved, hvad fører med sig. Så det handler meget om at ture, og det synes jeg, de tre kommuner viser i dag, at man tør sætte. Man tør satse på det nye, det anderledes, og jeg er sikker på, at det her, det skal blive helt kanon. Tak skal I have.